Klasse, i dag der skal vi have en lille smule om en tysk filosof, som hedder Kant. Kant han var jo blandt andet influeret af John Locke og David Hume. Og Kant har de her syntetiske domme a priori. De sidder og snakker om mig, om min fremtid. De taler om mine muligheder. De kæfter op om min adfærd. De siger, at jeg har adfærdsproblemer. Jeg er skide på det. Jeg vil bare lige forstå det.